Denne udgave af podcasten Udstødt er meget vigtigt for mig at få ud. Det er et alvorligt emne, men det er noget, som jeg synes, at alle mennesker, der har kontakt til Jehovas vidner, især deres børn, skal vide noget om. Jeg vil nemlig komme ind på specifikt indoktrinering af især børnene, der foregår inden for Jehovas vidner. Jeg vil tale lidt omkring, hvad forskellen er på indoktrinering og hjernevask, om det er det samme. Vi skal også høre om den tradition efterhånden, som Vagttårnsselskabet har haft i langt over 100 år med at inddrage børnene i det her såkaldte forkyndelsesarbejde, som vi også kalder for sælgearbejde. Jeg vil selvfølgelig også komme ind på mine egne erfaringer, hvordan det var at vokse op i Jehovas vidner som barn, og hvordan jeg selv blev udsat for den her massive indoktrinering og blev præget til at gøre sådan, som organisationen ønskede. Og så skal vi se nogle eksempler på fra i dag, hvordan at organisationen udnytter især tegnefilm til at præge de her meget små børn til også at blive sælgere eller forkyndere. Jeg vil også godt vise nogle eksempler fra Jehovas vidner, som der lægger nogle små videoklip ud på sociale medier, af deres børn, der står der på scenen og trænes til at blive igen, jeg vil kalde det for sælgere af budskabet. Og så skal vi komme ind på til allersidst, hvad vi andre kan gøre, især jer, som der er i uddannelsessystemet og har kontakt med de her børn i for eksempel folkeskolen. Hvordan skal I takle de børn og de tanker, de måtte gå rundt med? Og ja, hvad er der mere at fortælle andet, end jeg har lagt sådan nogle såkaldte timestamps forneden, at hvis nu for eksempel det bliver lidt for langhåret, når jeg kommer ind på J.F. Rutherford og læser lidt op fra en bog, der hedder Børn, så kan I bare springe videre til det næste punkt. Det står nede i beskrivelsen. Og så vil jeg også lige her, inden jeg rigtig går i gang, anbefale jer, og nærmest ikke tække at bede, men jeg vil spørge, om I ikke vil være så søde at dele det her, eller abonnere på YouTube, eller kommentere, gøre et eller andet. Der er masser af ting, man kan kommentere på, især jer, der har været Jehovas vidner, eller måske nogle af jer, som der har haft med børnene at gøre. Skriv, hvad jeres erfaring er, og fordel det. For jeg synes faktisk, det er et enormt vigtigt budskab at få ud. Ja, det var indledningen. Velkommen til Udstødt. Det er lige rundt om hjørnet. Lad os komme i gang. Og det bedste sted at starte, det er ved at lægge ud med et stykke Vagttårnsselskabs historie. I har sikkert hørt tidligere, at jeg har fortalt om grundlæggeren Charles Taze Russell, der grundlagde Watchtower Bible and Tract Society tilbage i 1881. Men det er vigtigt at vide, at dengang han gjorde det, så var det meningen, at det var voksne mennesker, der samledes og læste og studerede Bibelen. De kaldte sig også for bibelstudenter dengang, og sammen fandt frem til, hvad sandheden var. Det var en voksen religion, og det var ikke noget med, at han inddrog børnene i det her. Men da den anden præsident, J.F. Rutherford, han overtager den her Vagttårnsorganisation, han kupper sig til præsidentskabet, meget spændende historie, men så har han en stor plan med alle de her børn, der efterhånden er strømmet ind i rigssalene. Så fra 1917, så er det, han gerne vil udnytte de her børn, fordi han ved jo også godt, at det er ikke til at stå for, når der står sådan en lille purk med jakkesæt på 7 år, og står med en traktat eller en lille bog i hånden. Det er der jo ikke mange, der kan stå for. Jeg sidder her med en meget interessant bog, skrevet af netop J.F. Rutherford. Den er fra 1942, og den hedder Børn. Det er faktisk så specielt en bog, og sjældent en bog, at Jehovas vidner den dag i dag, de har ikke kontakt til den her bog. De kan ikke opdrive den nogen steder. Så skal det være, fordi de er heldige på Den Blå Avis. Det kan godt være, at vi herude i verden taler om cancel culture, men det er ingenting i forhold til Jehovas vidner, som har haft gang i deres egen cancel culture i efterhånden del år. Alle de her gamle Vagttårnsselskabsbøger, der har stået hjemme hos Jehovas vidner på deres hylder, dem har de opfordret til at fjerne, brænde, smide ud. Fordi vi har det hele på JW.org. Nej, det har vi ikke.
Bøgerne på JW år går sjældent længere tilbage til omkring 1970'erne. De her under Rutherford, som var præsident fra 1917 til 1942, de indeholder så mange pinlige udtalelser, at det vil vagtselskabet selvfølgelig ikke have, at nuværende Jehovas vidner skal se. Men jeg synes, det er mega vigtigt, at man får indsigt i, hvad er det, der har stået i de her gamle bøger? Hvordan har fødslen været inden for vagtselskabet? Hvad var tankegangen fra starten af? Og det er også derfor, at jeg samler på de her gamle vagtselskabsbøger, fordi de er i gang med at slette hele deres historik. Det synes jeg ikke, at de skal slippe afsted med. Vel? Den, som glemmer historien, er dømt til at gentage den. Var det ikke ham der, Georg Santayan, der sagde det engang? Og jeg er ret sikker på, at hvis Jehovas vidner havde mulighed for at læse de her gamle, især J.F. Rutherford, men også Charles S. Ross' bøger, så ville de nok tænke sig en ekstra gang, før at de fortsatte inden for organisationen. Det var blandt andet en af de årsager til, at jeg forlod Jehovas vidner. Det var fordi, at jeg var ældste, og jeg kunne læse deres gamle bøger inde på deres teokratiske bibliotek. Nå, lad os prøve at læse lidt omkring, hvad der står i den her bog, der var henvendt sig til, måske ikke helt små børn, men unge mennesker inden for Jehovas vidner. Det er ret vildt. Og den lægger hårdt ud, den her bog, med at sige følgende: kom hid, børn lille, og hør på mig. Jeg vil lære jer Jehovas frygt. Ja, så er vi ligesom godt i gang, ikke? Så ved vi altså godt, hvad det her det handler om. Det handler om, at vi skal frygte Jehova. Og det er en ret morsom bog, fordi den skiller sig ud fra stort set alle andre bøger i vagtselskabets historie. Fordi at det er ligesom sådan, Rutherford, der har skrevet bogen, han blander skønlitteratur med fiktion. Han har sådan to figurer der er gennemgående. En, der hedder John, en ung dreng der på 16 år, som møder en rigtig sød pige, der hedder Eunike. Jeg tror, hun er på engelsk, hun hedder Eunice. Men i hvert fald står der Eunike. Så de der John og Eunike, der har været barndomsvenner, de mødes så igen nogle år efter. Og så står der her, de forløbne 4 år havde sat deres spor på dem begge. Forældrene var blevet ældre, og børnene havde ligeledes forandret sig. Den unge John Alden var kommet hjem som en smuk og kraftig ung mand. Han var høj og havde den veltrænede sportsmands muskuløse legeme. En køn ung mand var han, med en kvik tankegang og en klar hjerne bagved et åbent og ærligt ansigt. Sit kraftige blonde hår havde han arvet fra sin mor. Han havde altid været en god og kærlig søn, der ærede at elske sin far og mor. Og i den henseende var han ikke blevet anderledes i de forløbende år. Eunike Rogers var nu 18 år. En skøn og blomstrende ung kvinde. Hun var ikke blot smuk i det ydre, med et prægtigt mørkebrunt hår og et par strålende brune øjne, men hele hendes væsen og væremåde var præget af ægte kvindelig charme. Den enkle og smagfulde dragt klædte hendes yndefulde skikkelse og stod godt til hendes graciøse bevægelser. Det var en fornøjelse at være sammen. Nå, de to, det er så de her to fiktive personer, som nu skal finde ud af, hvad de skal med deres liv. Og der står her, at John siger, de sidste 4 år har vi været stærkt optaget af vores skolepligter, men nu er det overstået, nu har vi noget mere vigtigt at beskæftige os med. Jeg vil ønske, at vi herefter kunne tage nogle tid til at læse sammen. Jeg har fået fat i nogle bøger, der alle sammen er udgivet af det samme forlag. De skal være til stor hjælp og vejledning, hvis man vil undersøge Bibelen. Vi har ganske vist læst Bibelen i nogen tid, men der er meget mere endnu for os at lære. Og bla bla, nu ville jeg ønske, at vi kunne fortsætte vores bibelstudium sammen. Så siger hun så, jo John, det vil jeg naturligvis gerne. Hvis vi engang får børn, så skulle vi også helst vide, hvordan vi skal opdrage dem rigtigt. Det kan vi lære på den måde. Så får vi forståelse, hvad der er vores pligt som forældre. De to unge mennesker blev nu enige om, at de straks ville tage fat på et systematisk bibelstudium og gøre noter i deres lommebøger om de sandheder, de fik øjnene op for. Altså, og det er... Jeg ved ikke, hvor jeg skal ende, og hvor jeg skal begynde. Altså, det er ananas i egen juice.
Det er selskabets præsident J.F. Rutherford, som har skrevet alle de andre bøger. Nu skriver han en fiktiv bog, hvor han henviser til de bøger, han selv har skrevet, hvor de her personer siger, skal vi ikke studere? De er helt fantastiske, de her bøger. Altså, ja, I kan bare spole videre til det næste punkt, men jeg er nødt til at læse bare lidt mere op for den her bog, fordi jeg kan altså godt forstå, hvorfor vagtenselskabet laver en cancel culture. Det er nærmest pinligt, det her. Ikke? Jeg har grinet meget, da jeg har læst bogen. Men for eksempel står der her, John, synes du ikke, vi skulle abonnere på vagtårnet og studere det regelmæssigt, så vi hele tiden kan holde os underrettet om, hvorledes Guds profetier udfolder sig og opfyldes? Det udkommer 2 gange om måneden. Jo, vi vil tegne abonnement på det, Eunike, siger han så. Ej, hvor er det altså. Nå, så står der her noget, som jeg ikke har hørt om før. Det er ret nyt. Hvordan indvidede man sig til Jehova dengang i 1942? Tro og lydighed betyder mere end alt andet. Vi tror på Gud, og nu ønsker vi at gøre, hvad vi kan for at adlyde ham. Det vil være en lydighedshandling at symbolisere vores indvielse ved vanddåben. Der må være meget arbejde at udrette for dem, der er trofaste mod Herren. Vi må også gøre vores del. Husker du vandhullet i bækken, lige ved det store morbærtræ, hvor vi badede som børn? Vi vil gå derned og symbolisere vores indvielse ved at lade os døbe i vandet. Vi har set i Bibelen, at vi ikke behøver at have nogen præst eller missionær til at døbe os, men enhver, som elsker Gud, kan gøre det. Både din far og min far elsker Herren. Lad os bede en af dem om at udføre denne handling med os. Så kan hele familien gå med ned til bækken på søndag, og så kan vi blive døbt. Det blev de enige om. Så sådan foregik det altså dengang, at man skulle ikke have nogen speciel dåbshandling og skulle stå der og sige ja til 2 spørgsmål om, at man vil nu vise sit liv til Jehova, hans organisation. Der gik du bare ned til bækken og lod din far døbe dig, fordi faren også havde læst de samme sjove bøger her fra vagtenselskabet. Ah, John, vi må straks blive Jehovas vidner og være med til at fortælle om hans rige. Vi må gøre, hvad vi kan for at forkynde hans sandhed. Ja, det er jeg fuldstændig enig med dig i, Eunike. Mens hele verden lider nød, er det vores forret at stå på Herrens side og kundgøre hans navn. Jeg sidder også og tænker på, at det er meget interessant, at den her bog er skrevet midt under 2. verdenskrig. Men den verdenskrig, den nævnes næsten ikke. Altså, det er ikke andet end hele verden af den ondes vold. Altså, der er millioner, der bliver slagtet. Men her der, i den her bog handler det bare om forkynd budskabet, og det er Jehovas vidner, som der er det eneste nærmest, der bliver forfulgt. Ikke noget med, det var synd for de millioner af jøder, der blev slået ihjel under krigen. Nej, det er jo synd for Jehovas vidner, som har været nogle få tusind dengang. Hvilket jeg godt kan forstå, fordi man sidder og tænker, når man læser den her bog, hvem i alverden har faldet for det her. Men det er der jo nogen, der har været. Og de her bibelstudenter, som startede inden for Charles Taze Russell, de er jo så fortsat, nogle af dem fortsat under Rutherford. Hvis man går lidt mere ind i historien, 2/3 af bibelstudenterne forlod simpelthen vagtenselskabet, fordi at Rutherford han tog over, han skrev de her forvrøvlede ting. Men nu kommer det her med selve det her med børnene. Forældre, som har indgået pagt om at gøre Guds vilje, har et særligt ansvar med hensyn til deres børn. Man kan ikke skyde dette ansvar fra sig ved at overlade børnene til andres undervisning, navnlig ikke, hvis den pågældende lærer ikke er i Herren. Det er forældrene, som har sat børn i verden, og det er deres pligt at oplære deres børn. Kun én undervisningsmåde er den rette, det er den at oplære dem i overensstemmelse med Guds ord. Man bør undgå at lære dem noget, som er i modstrid med Bibelens sandheder. Der er simpelthen den her bog anbefalet, at man tager børnene ud af skolen og hjemmeunderviser dem. Det gør man heldigvis ikke i dag. Jo, jeg ved, der er nogen i USA, der gør det af Jehovas vidner. Men her i Danmark, nej, det får altså lov til at gå i almindelig folkeskole. Ja, det er nævnt her igen. Forældre, der elsker deres børn, vil undervise dem hjemme i Guds ord og tage børnene med til møder i en forsamling, hvor man studerer Bibelen grundigt og systematisk. De vil forlange af børnene, at de skal sidde stille og lade sig belære. Når børnene har lært tilstrækkeligt, kan de selv tage deres del i studiet. Og nu kommer det. Et barn viser sig ofte som et ivrigt og virkningsfuldt vidne for Jehova og hans konge. Barnets sind er helt fri for religionens vildfarelser, hvis de har fået den rette opdragelse og belæring af indviede forældre. Det er naturligt for barnet at tale til andre om det, der ligger dem på sinde. Det, der har den største betydning af alt, er Guds rige og opholdelsen af Jehovas navn. I jævne ord taler barnet til andre om de velsignelser, Guds rige snart vil bringe mennesker.
Et sådant vidnesbyrd for et barn bliver ofte forstået af voksne og får dem til at tænke grundigt over det, de har hørt. I mange tilfælde har børn brugt rigets budskab til voksne på en så simpel og tydelig måde, at de voksne ikke har kunnet andet end lytte til det og tænke over det. Ja, det er det. Allerede der i 1942, ja, tiden før det, så fandt Rutherford ud af, at altså børn er gode at bruge som sæger. Ud med dem, ud at forkynde, ud at dele traktater ud. Jeg har et eksempel også, jeg kommer til at tænke på. Det er en kvinde, der var i vagtårnet. Det var faktisk noget, der selv fik mig til at tænke over, kan det her nu også være sandheden? Lad mig lige finde det, inden vi lige afslutter om den her. Ja, der er det. Det er fra et vagtårn 1992, altså 4 år før jeg forlod organisationen. Det er en livshistorie fortalt af Sondra Cohen. Jeg har forfulgt mit livsmål fra 6-årsalderen. Mange forældre opfordrer deres børn til at gøre karriere inden for musik, ballet eller andet. Min mor viste også mig, hvilken vej hun synes, jeg skulle gå. Jeg var kun 2 uger gammel, da hun begyndte at tage mig med til de kristne møder. I sommeren 1946 blev jeg døbt ved det internationale stævne i Cleveland, Ohio. Jeg var kun 6 år, men alligevel fast besluttet på at leve op til min indvielse til Jehova. Den sommer var jeg for første gang med i pionertjenesten. Jeg husker, at jeg en formiddag i San Diego spredte 40 blade til folk, der sad på torvet. Deres store interesse havde nu nok noget at gøre med, at jeg var en lille snaksalig pige. Nå, klappe, klappe. Det var altså 1946, 4 år efter den her bog blev udgivet. Så hendes mor har læst det her. Hvor er det vigtigt, at jeg opdrager mit barn, for det er helt, helt lille, så det også kan blive en lille forkynder. Jeg skal lige have gjort den her færdig. Jeg vil ønske, at jeg kunne lægge den helt ud, fordi alle bør læse det her, især folk, der er inden for Jehovas vidner, de bør læse de her gamle bøger. Men det, jeg synes, der er mest uhyggeligt ved den her bog, børn, det er, at de her fiktive figurer, John og Eunike, de bliver hermed opfordret til ikke at få børn. Okay? Bør mænd og kvinder, som hører med til Herrens andre får, nu indgå ægteskab og sætte børn i verden? Altså det her med andre får, det er jo også interessant. Det var noget, som Rutherford han opfandt i 1935, at der var det her med de 2 skare lige pludselig. Ikke? Altså, det er jo det, der gør, at Jehovas vidner slet ikke bliver betragtet som rigtige kristne derude. Fordi de er fuldstændig lavet om på hele fortolkningen af Bibelen. Nå, men Jehovas vidner tror på, at der er 144.000, der skal i himlen, så der er en kæmpe stor skare på mange millioner, der skal leve ned på jorden. Det var Rutherford. Det nye lys, det opfandt han i 1935, og de bøger, som han så skrev efter, der blev han ved med at gentage det her. Ikke? Vi ved også godt, der var en mand, der hed Goebbels, i et vist land syd for Danmark, som der sagde det der med, hvis du gentager en løgn nok, så bliver det til sidst til sandhed. Ikke? Så alle hans bøger, så blev han ved med at gentage det der med, de andre får, og den store skare, og så videre. Han skulle lige få folk til at, de skulle lige synke det. Ikke? Nå, der står her, bør dem, der hører til de andre får, altså den store skare, indgå ægteskab og sætte børn i verden. De har lov til at gøre det, men Bibelens råd synes at tale imod, at de skal gøre det. Hvis de er gift inden slaget ved Harmageddon og forbliver trofaste og overlever den store ødelæggelse, vil deres ægteskabsforhold vedvare også efter slaget ved Harmageddon. De får skænket retten til at leve evigt efter slaget ved Harmageddon. Når de har fået denne ret, vil de børn, som de da føder, være født i retfærdighed. Børn, der fødes før slaget ved Harmageddon af forældre, som ikke har retten til at leve, kan ikke fødes med retten til liv. Men de kan naturligvis vælge at tjene Gud og Kristus, og således få lov til at lære, hvis de beviser deres troskab. Hver enkelt må med andre ord træffe sit valg og stilles på en personlig prøve. Det er sådan en klassisk vagtårnsretorik, at de siger, ja, det ser altså ikke ud. Det bedste er faktisk ikke at få børn, og heller ikke gifte sig, fordi så kan man jo ikke arbejde nok for organisationen. Og det er jo noget, der bliver fuldt den dag i dag. Det er jo en af årsagen til, at jeg heller ikke nogensinde har fået børn. Fordi hvis du ville noget inden for organisationen, altså alle dem, der bor på Betel for eksempel, de har jo ikke nogen børn. Altså, er der nogen der er blevet steriliseret rundt omkring? Ja, det er nok ikke nogen, der vil indrømme det. Men i hvert fald kan man ikke få, man kan ikke have, man må gerne være gift, selvfølgelig om det. Hvis du skal bo på Betel eller være missionær, så må du altså ikke have børn.
Og det stammer blandt andet også fra Rutherford her, hans regler. Nå, hvad står der ellers af sjove ting i den her bog? Der ligger kun få år imellem den tid, da herrens andre får begynder at indsamles, og det tidspunkt, da slaget ved Harmageddon indtræffer. Dette tidsrum er en voldsom trængselstid. Den frygteligste trængsel, verden nogensinde har oplevet. Det synes at tilkendegive, at de, der har små børn under slaget ved Harmageddon, vil blive hjemsøgt af langt flere sorger og bekymringer, fordi de har de små at drage omsorg for. Der er jo et stort ansvar forbundet med at sætte børn i verden, men han holder sig altså heller ikke tilbage fra os lige komme med. Der er kun én måde, hvorpå deres børn, altså Jehovas vidners børn, kan finde beskyttelse og blive velsignet. Det er ved at vælge Herren, ty til ham og tjene ham trofast. Enhver må selv træffe sit valg. Der er hele tiden det der pisk og gulerod, ikke? Men der er ingen tvivl om, at hele bogen her er gennemsyret med, det er ikke så godt at få børn. Og Eunike og John, de bestemmer sig faktisk også for, at de vil vente med at få børn. Det er ligesom det, som der er moralen. At de synes heller ikke, der er nogen grund til det, fordi Harmageddon, det er jo lige rundt om hjørnet. Og det var det altså også i 1942. Så slutter den altså. Det er en stor gang også ananas i egen juice, at den fiktive figur John siger, jeg har her en samling bøger, der uden tvivl er udgivet ved Herrens ledelse for at hjælpe retsindige mennesker som os til at forstå Bibelens herlige sandheder. Vi må lære endnu mere om hans sandhed at kende, for at vi bedre kan forstå, hvordan vi skal tjene ham trofast. Og den slutter den her fantastiske bog med, at John siger, ja, Eunike, men nu har jeg truffet min beslutning. Jeg vil ikke have noget at gøre hverken med politik, religion, forretning. Jeg vil holde mig bort fra byerne og alle deres fristelser. Så dengang anbefalte man faktisk også Jehovas vidner at flytte ud fra de store byer. Der er for mange fristelser. Vi har begge to videt os helt til Guds rige. Det er let at se, hvad vores pligt er nu i denne tid. Vi skal være vidner om Jehovas navn og rige. Vi skal blive boende sammen med vores forældre, så længe Gud giver os lov dertil. Og vi vil tage del i bla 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 bla. Så det lyder nærmest som om, at de engang vil lade sig gifte. Tænk at have en magt over folk. Og hvor er det infantilt sprog, og man tænker, hvordan pokker har de kun falde for det her sprog og den her bog? Ja, det var der altså nogen, der gjorde, apparently. De her to mennesker, Eunike og John, de har været til stor inspiration for rigtig mange mennesker dengang, og der er mange, der har fulgt de her råd. De har valgt ikke at få børn, måske heller ikke lade sig gifte, så dør du som gammel jomfru. Fordi hele tiden får du at vide, ligesom i bogen her og alle de andre bøger, at nu er det tættere end nogensinde før. Og den ene generation efter den anden er blevet påduttet det her. At vi lever i 2023. Det samme budskab. Det er bare en lille smule mere. Jeg vil ikke sige så meget mere intelligent, for det vil jeg nu ikke kalde det, men det er dog ikke så infantilt skrevet som det her fra 1942. Der er jo også et billede, som jeg gerne lige vil vise jer på skærmen, hvor at man kan se de her børn fra 1942 ved det stævne, hvor den bliver uddelt, der sidder med den i hånden. Sjov lille tekst nedenunder, hvor der står, at børnene, at der kun var tre af dem, som ikke var blevet døbt. Og så siger Jehovas vidner, ja, vi har da ikke barndåb hos os. Nå, okay, hvad er det så, vi ser på billedet, ikke? Og vi så også det der eksempel før med en pige på 6 år, der var blevet døbt. Jeg tror dog, i Danmark, der er man lidt mere klog, så er man 12-14 år, før det er, at man anbefaler børnene at lade sig dø. Nå, det var i 1940'erne. Fast forward til min barndom i starten af 1970'erne. Hvordan foregik det? Jo, det med indoktrinering, det oplevede jeg jo selv på egen hånd fra day one, hvor at min mor blev interesseret i Jehovas vidner. Det var sådan, at min mor fik kontakt igennem en veninde til min farmor, som hed Esther Sørensen. Min farmor, hun gad ikke høre på Esther, der sad der og fortalte i levende billeder om, hvor fantastisk det var at være Jehovas vidner, og nu skulle hun sprede den gode nyhed om riget. Og hun har set lyset, og min farmor sagde bare, nej, det var i hvert fald ikke noget for hende. Ja, tag en kop kaffe til, og en småkage, ikke? Hun synes, det var noget pjat. Men min mor, hun ville meget, meget gerne
høre noget mere. Så Esther Jørgensen fra Husum, hun påbegyndte så et såkaldt bibelstudium med min mor. Og det var blandt andet med nogle bøger, der var en lille smule lidt bedre formuleret, fordi der var kommet nogle andre præsidenter til. Men det her bibelkursus sagde mor ja til, og hun blev også grebet af den der hellige. Og så spørger jeg Esther på et tidspunkt om, jamen du har også de her søde små børn, Kurt og Frank, må ikke have lov til at studere med dem også. Og det ser min mor Jette. På det tidspunkt, der er min far rimelig skeptisk. Altså ja, han blev døbt senere og fulgte et år eller to år efter, mor blev døbt med på den vogn der. Men han har været lidt skeptisk, fordi det der er interessant i den historie, det er, at min far, han har hemmeligt optaget det her bibelstudium, som mig og min bror havde sammen med Esther Sørensen. Jeg fandt det, da vi ryddede op efter hans død. Så var jeg hjemme i hans lejlighed og finder det her gamle kassettebånd og synes, nej, hvor er det sjovt. Prøv at høre mig sidde der og pipe med. Og det er et sjældent indblik. Jeg har forsøgt at få fat på det kassettebånd. Det ligger et eller andet sted i den papkasse et sted. Ikke? Men det vil jeg gerne prøve at afspille på et tidspunkt der, for, så man lige kan høre det. Men som da jeg hørte det her for de her år siden, hvor det var, jeg rydde op, så er det, man hører Esther studere ud fra den her bog, der hedder Vi lytter til den store lærer. Og det foregår jo, som det stadig gør den dag i dag, med at man i indoktrinerings navn, man så sidder og læser et paragraf. Jeg kunne ikke læse, jeg har kun været de der 4-5 år, og min storebror, han var jo de der 3 år ældre end mig. Så det var ham, der læste op. Men så er der så nogle spørgsmål, der bliver stillet til paragrafen. Og det er altså rettet til de helt små børn. Og det kunne for eksempel være sådan her. Hvorfor skulle vi høre om det, der skete i Noas dage? Kan du huske ved Jesus dage? Og så er der sådan en tankestreg. Så skal jeg, nej, det kan jo, de døde i jakken. Og så siger paragrafen, han sagde, at det, der skete dengang, skete for, at vi kunne lære af det. Jehova vil endnu en gang udslette alle de onde, men denne gang vil han ikke gøre det i en vandflod. Tiden, hvor Gud vil gribe ind, er meget nær. Når Gud griber ind, hvem blandt menneskene må han så vil bevare i live? Og man kan bare høre, at jeg sidder der i det kassettebånd der. Jeg vil bare ned og lege. Ikke? Men hvis, altså, så hun spørger igen her på et tidspunkt, Frank, hvem er det, han vil bevare i live? Og så svarer jeg sådan, som jeg har lært, Jehovas vidner. Ja, det er rigtigt, Frank. Det er kun Jehovas vidner, der vil overleve. Kurt, vil du læse videre? Så sad vi og studerede det her, og det var helt vanvittigt. Altså, bogen blev udgivet i 1971 og 72 på dansk. Så det giver meget mening, at det har været en af de allerførste børnebøger, ikke? Fordi jeg kom med der i 73, da jeg havde været omkring 5 år gammel. Ikke? Og var et stort redskab til at indoktrinere de her mange, mange millioner af børn. Nå, lad os også lige få styr på det her ord, indoktrinering. Fordi hvis man spørger et Jehovas vidne om den her måde, de for eksempel studerer med deres børn på, så vil de helt sikkert sige, at det ikke er indoktrinering. Det vil sige, at de præger barnet, oplærer dem i den rigtige retning. Og at Jehovas vidne vil sige, at der er jo ikke noget forkert i at lære børn at opføre sig ordentligt og være mod andre, som de selv ønsker. Og Jesus er et godt eksempel og alt det der. De ligesom kommer jo ikke ind på de her grimme sider af indoktrinering, hvor de ligesom fortæller dem, at Gud snart skal gribe ind og ødelægge hele verden. Men Jehovas vidne, de ser det ikke som indoktrinering. De ser det som det der bibelske vers, tror jeg, fra Esajas, hvor der står, vend barnet til den vej, det skal gå, så det ikke skal gå barnet ilde. I øvrigt kan jeg også anbefale et andet sted, man kan få oplysning omkring den her form for indoktrinering med børn. Benino Andersen, som er tidligere Jehovas vidne, han har lavet også en video omkring det her, og jeg mener netop, den hedder vend drengen til den vej, han skal gå. Gå lige ind på hans side, jv.info. Jeg skriver den på skærmen, og jeg skriver også lige et link til den her video, han har lavet nede i beskrivelsen, så kan I lige se det. Fordi der kan man faktisk også høre ham sidde der og blive indoktrineret af sine forældre, fordi han har gemt de der gamle kassettebånd. Nå, men Jehovas vidners forældre vil langt fra indrømme, at de indoktrinerer deres børn. Og måske ligger det her også i, at der er en misforståelse omkring ordet indoktrinering. At de tror, at man mener det samme som hjernevask. Og lad os lige få det slået fast, for der er altså forskel på ordet hjernevask, og så hvad det er at være indoktrinering.
Selvom min mor engang sagde, og det var hun også lært fra dør til dør, at nogen sagde, I hjernevasker jeres børn. Og så siger min mor så, ja, det kan godt være, vi gør det, men det gør jo ikke noget, så længe vandet er rent. Det er sådan klassisk. Altså, jeg må sige, er fantastisk til at lære sådan one-liners, hvor man står tilbage, hvor det umiddelbart lyder fornuftigt, ikke? Og så er det slet ikke. Man kan ikke diskutere med Jehovas vidner, heller ikke omkring det her med teologien. Det kan du ikke. Det er noget, jeg har nævnt før. Altså, at diskutere teologisk med Jehovas vidner, eller nå ind til dem, det er som at spille skak. Men du, der vil skide på brættet, den vil vælte alle brikkerne, og så vil den bagefter spankulere stolt rundt og sige, at den har vundet. Så I kan ikke argumentere på det, men man kan måske også sige, slår man det op, ordet hjernevask for eksempel i den store danske leksikon, så står der, det er en populær betegnelse for torturlignende metoder, som har til formål at nedbryde et menneskes personlighed og gradvis ændre dets normer og holdninger, for eksempel politisk overbevisning. Ved hjernevask er der ofte brugt trusler om vold og henrettelse eller fuldbyrdet vold og tortur. Desuden anvendes lægelige og psykologiske metoder, for eksempel medicamenter, med det formål at bringe individet i for eksempel en mental usikkerhedstilstand. Så det er altså ikke det, jeg forbinder med min opvækst. Altså, det var ikke på en meget voldsom, torturlignende måde. Indoktrinering kan man nok mere kalde det, end at kalde Jehovas vidner for hjernevaske, fordi det er det altså ikke. Indoktrinering, der er en definition, der hedder, at pådutte nogen en bestemt holdning eller mening ved langvarig, intens eller systematisk påvirkning, og rangerer fra opdragelse, instruktion og politisk indflydelse til hjernevask. Altså i virkelig yderste instans, men det vil jeg stadig ikke kalde Jehovas vidner. Men indoktrinering handler om at få den studerende til at omfavne en given doktrin uden at stille spørgsmålstegn ved det. Og det passer fint med Jehovas vidner. Ligesom ordet propaganda, som oprindeligt betyder distribution, er indoktrinering i dag forbundet med negative konnotationer. Det er en mere subtil, mindre indlydelse form for indflydelse, mens propaganda hyppigere er forbundet med åbenlyse meddelelser. Og jeg vil nok sige, at det vi læste før i bogen Børn, det er direkte propaganda, og det vil jeg også kalde mange af de tegnfilm, som vi skal se. Vi kan også godt, for ikke at træde nogen over tæerne, så kan man i hvert fald sige, at børnene i voksenorganisationen fra de tidlige år i starten af organisationen blev trænet til at være de her søde små sælgere af Jehovas budskab. Og det var også noget, der stod i den her lyserøde bog, at vi skal forkynde om det, vi har lært. Og vi har også eksempler fra Vagtårn, hvor der står, at man skal udnytte den skole, man nu går i, og bruge den som forkyndelsesdistrikt. Altså børnene skubbes ind foran bussen. Forkynd, forkynd, forkynd. I har altså også et stort ansvar, selvom de vil blive mega mobbet, som jeg også selv blev, på grund af det her med at gå fra dør til dør. Jeg frygtede det jo, som mange andre også af gæsterne, der siger, det er at gå fra dør til dør med sit lille slips og sit skjorte, og nogen fra skolen opdagede det. Det var altså ikke. Det var ikke noget for børn. Og det er ikke, fordi man kan sige, at de er gået væk fra det her med at opfordre børnene til at træne deres små børn til at blive forkynder. Jeg kan lige vise jer et eksempel fra et vagtårn fra 15. august 2013 på side 15 og 17. Det hedder, forældre oplærer jeres børn, for de er spæde, og der står, et barns fødsel giver stor glæde, men medfører også et stort ansvar. Hvis et barn skal vokse op og blive en sund og rask voksen, må det regelmæssigt have nærende føde. Hvis barnet skal kunne tage et fast standpunkt for den sande tilbedelse, må forældrene give det åndelige næring og bestræbe sig for at lære det principperne fra Guds ord. Hvornår skal en sådan oplæring begynde, og hvad skal den indbefatte? Inden barnet kommer, forbereder forældrene sig uden tvivl omhyggeligt. De laver måske en tjekliste med ting, babyen vil få brug for. Det er også vigtigt, at de planlægger, hvordan de vil lære deres børn om Jehova. De må have som mål at påbegynde oplæring tidligt i babyens liv. Og så står der videre en bog, der handler om, hvor vigtigt det er, at forældre udnytter den tidlige barndom, siger, månederne umiddelbart efter fødslen er en afgørende periode for hjernens udvikling. I denne periode 20-dobles antallet af synapser, de forbindelser, der muliggør indlæring. Ja, kloge forældre
Læg mærke til, at der står kloge forældre, vil udnytte denne korte periode i barnets mentale udvikling til at begynde at indpode åndelige tanker og værdier i dit sind. Jeg har også her et billede fra Instagram, hvor der er nogle forældre, der sidder der med min bibelhistoriebog, som i øvrigt er fyldt med drabelige historier fra det gamle testamente. Men det er helt normalt, at altså, de følger den her vejledning, vi skal præge barnet, inden det ovenkøbet kommer ud. Og spille en masse rigtige sangmelodier, de kan genkende, når de kommer i gang over i rigsalen. Præben, indoktrineret fra lille af. Nå, tilbage til den her artikel står der, en mor, der er pioner, fortæller om sin lille datter. Jeg har taget hende med i forkyndelsen, for hun var bare en måned gammel. Selvom hun ikke forstod, hvad der foregik, tror jeg, at denne tidlige påvirkning gavnede hende. Da hun var 2 år gammel, tilbød hun frimodigt traktater til dem, vi mødte i forkyndelsen. Og så er der eksempel fra et salme, der sammenligner sønner i sin ungdom som pile i den vældige krigers hånd. Og så står der, en bueskytte kan ikke kende en pil tilbage, når først den er skudt afsted. Forældre har deres pile, deres børn, i relativt kort tid. Denne tid må de bruge på at indprinte principperne fra Guds ord i deres børns sind og hjerte. Så hvis vi kommer til at snakke med Jehovas vidner, kan det godt være, at man ikke skal bruge ordet indoktrinere deres børn, men så sige, jamen I indprinter. Hvad forstår du ved at indprinte dit barn? Det udtryk, det bruges jo i Vagtenselskabets litteratur, som vi kan se. Nå. Men altså, jeg husker jo selv det her med som barn at gå fra dør til dør. Og jeg husker ud over frygten for at møde nogen, jeg kendte i mit nabolag, der mindes jeg også, at dem, jeg gik med i forkyndelsen, ligesom prøvede at gøre det lidt hyggeligt. Ikke? Jeg kan huske en præsiderende tilsynsmand, det er den øverste ældste, han gik altid og svingede min hånd. Og jeg har været de der 6-7-8 år gammel. Ikke? Han vil gerne gå med mig hånd i hånd, fordi han har jo heller ikke selv fået børn. Uvist af hvilken grund. Måske har han læst bogen Børn fra 1942 og besluttet sig for ikke at få børn, fordi han har gætterne lige rundt om hjørnet. Hvad vil jeg? Men omkring den 1976, så går han der og svinger min hånd. Og så siger han så, Frank, du må ikke svinge min arm. Men det er ikke mig, der gør det, det er dig. Eller for det gik han og hyggede sig med. Og jeg kan også huske nogle sjove små anekdoter om, at vi var ude fra dør til dør, og så skulle jeg smide sådan en traktat, en løbeseddel ind til de mennesker, som der ikke var hjemme. Og så lukker jeg op der for at smide den ind, og så siger jeg så til Leif, Leif, der står altså en derinde. total nævnt, ikke? Og der var også en anden gang, hvor jeg smed en løbeseddel ind, og så fra den anden side, så lukker han op, og så smed en løbeseddel ud igen, ikke? Ja, meget sødt. Men, så de forsøgte jo de her Jehovas vidner, jeg gik med, at gøre det så hyggeligt som muligt. Jo ældre jeg blev, des mindre sjovt, synes jeg faktisk, at det var at gå i forkyndelsen. Det var selvfølgelig sjovt at blive drillet i skolen. Det var mindre godt. Nå, nu nævnte jeg jo det der med, at man ikke kan diskutere med Jehovas vidner, så jeg kan ikke. Jo, jeg tror, hvis det var, jeg kunne tale med Jehovas vidner omkring det her og sige, det er ikke så godt at tage børn med, så ved jeg på forhånd, hvad det vil sige. Ikke? Det er altid noget, det står i Bibelen. Det vil henvise at sige til en, at Jesus han befalte jo der i Matthæus 28, 19 og 20, at hans 12 disciple skulle gå ud og gøre folk fra alle nationerne til hans disciple og døbe dem i Farens, Sønnens og den Hellige Ånds navn, hvilket Jehovas vidner ikke gør. De døber ikke i Farens, Sønnens og den Hellige Ånds navn. Nå, det er en anden ting. Men så vil jeg sige, det står der, at man, det er jo en befaling, så selvfølgelig skal børnene også med. Nej, det er det ikke. Det er rigtigt, han sender nogle disciple ud og siger, at de skal forkynde. Først i 12, og så senere så sender han så de 70 mennesker ud for at forkynde om den gode nyhed. Og så er der Apostlenes Gerninger kapitel 2, hvor de 120, de er samlet på pinsedagen, og de modtager Helligånden osv. Så er bare name drop og alle mulige skrifter. Der kan man se indoktrinering, der sidder fast. Men der er intet sted i disse eksempler, hvor det er børn, der bliver bedt om at gå ud og forkynde. Det er voksne mennesker. Det er voksne mænd. Og så senere fik kvinderne så lov til at komme ind. Men det er ikke noget med, at børnene også husker at tage dem med og så videre. Jeg ved godt, Jehovas vidner, jeg vil sige, jamen Jesus sagde jo noget med, lad de små børn komme til mig. Jamen der står intet om, at de skulle have det store ansvarsopgave, at de skulle gå ud og være reklamesøjler for Jesus budskab. Nej, det er voksne mennesker.
Men altså, som sagt, jeg ved godt, jeg kan ikke bruge det her argument, så det... Ja. Men det er i hvert fald noget, jeg tænkte over siden. Det står ikke i Bibelen, at man skal udnytte børn i forkyndelsesarbejde. Nå, tilbage til nutiden. Det her, det var altså min opvækst. Men nu skal vi se på, hvordan foregår det i dag, anno 2023. De her bøger, også den her, som jeg voksede op med, den gule... der havde jeg lige noget surt opstået. Klam. Den, der hedder Bibelhistoriebogen, den gule, vi så et billede af før. Det var ligesom det, man brugte meget til min generation, dem, der kom efter. Men efter 2012, da de gik online på JW.org, så skal jeg ellers sige for, at der har været knald på indoktrineringssiden. Fordi nu bruger de ikke de her børnebøger mere. Nu bruger de tegnefilm. Og det er det, vi skal se her om lidt. Vi skal se den seneste tegnefilm i serien Bliv Jehovas ven. Og nu er det altså en tegnefilm, der handler om, at de her børn, de skal gøres klar til at kunne gå fra dør til dør. Far, her er min rapport for sidste måned. Tak for det. Du kan bare lægge den på bænken. Okay. Far, hvornår kan jeg blive forkynder? Ja. Det har du spurgt til før. Okay. Altså, det vi ser her, det er Lukas og hans store søster. Hvor at store søsteren, hun har den her titel. Udøbt forkynder. Altså det her titelsystem, som de har inden for i hierarkiet. De vil ikke kalde det selv for hierarkiet, men det er det. Det er enormt vigtigt i den her indoktrineringsproces. Du starter med at være udøbt forkynder. Og når du bliver det, så bliver det læst op i rigssalen. Alle klapper. Ej, var du døbt? Nu velkommen og kram, kram, kram. Så senere så bliver du døbt. Alle klapper. I var det fantastisk. Så kan du være hjælpepioner, hvor du skal gå x antal timer om måneden. Og så kan du blive pioner. Og så kan du, hvis du er barn... Hvis du er dreng, skulle jeg til at sige, så kan du også få et privilegium, hvor du får lov til at blive mikrofondreng. Mikrofondreng, det er også en ting. Det er også noget, man er meget stolt over at blive. Og så kan du få lov til at blive ham, der står over ved den store mikrofon ved talerstolen, der skal løfte op og ned. Nu kommer den næste taler. Altså, og så sidenhen som dreng, fordi kvinder har jo ikke rigtig nogen rettigheder inden for det der system der, ikke? Det er måske forkert sagt, men de har i hvert fald ikke lov til at få nogle privilegier. Så piger må ikke være mikrofonbørn. Og så kan man blive menighedstjener, så kan du blive ældste, så kan du blive rejsende tilsynsmand, så kan du sidde på bedel og have nogle blive bedelældste, og så sidst kan du ende op i det styrende råd, eller være hjælper for det styrende råd. Altså, alt det her system med, at du hele tiden stræber efter nogle privilegier, det er enormt vigtigt inden for Jehovas vidner. Så det, man ser med det her lille dreng, Lukas, det er, nu kigger han, wow, tænk min storesøster, hun er så stor og får lov til at blive og gå i forkyndelsen og kalde sig for udøbt forkynder. Altså, man har set tidligere i nogle andre små tegnefilm, at lille Lukas bliver trænet til at gå i forkyndelsen, men der har han bare ligesom været med på slæb, ikke? Og skal bare stå der og være smilende og så videre og give en traktat, men ikke sige noget. Hvis du er udøbt forkynden, så kræves det, at du også kan indlede, hej, jeg kommer rundt fra dør til dør for at tale med folk om det fantastiske håb, der er i Bibelen og hvad jeg nu kan sige, ikke? Men læg nu mærke til det der med, de skildrer det her, som er i virkelighedens verden. Wow, jeg vil også være forkynder og få den her titel. Og jeg har lagt mærke til, at du er blevet rigtig god til at snakke med folk i forkyndelsen. Kan jeg så godt blive det nu? Ja, det kan godt være. Men det er ligesom, når man skal køre bil. Man skal godkendes, før man får lov til det. No. Det er faktisk de ældste, der skal være med til at vurdere det. Men vi kan da lige snakke om du opfylder kravene. Ja, igen, det her system med, det er de ældste. Og der er noget ret stort i det her med,
at man kommer ind til de ældste. Jeg husker selv det der dengang, jeg skulle være udøbt forkynder. Så skal man ind og snakke med de ældste. Og så kommer man ud. Far, de har godkendt mig. De ældste i menigheden har godkendt mig. Og det samme foregår hele vejen igennem, når man så bliver ældre, bliver menighedstjener for eksempel. Ikke? Så kommer man også ind til, vi ældste, vi har jo set dig efter i sømmen, og man griner lidt af det, men du gør virkelig store fremskridt, så vi har besluttet os for at anbefale dig til vagterselskabet, om at du kan blive menighedstjener, eller du kan blive ældste ligesom os. Og så, altså det. Der er rigtig meget dopamin i det der. En belønning. Man stræber efter tjenesteopgaver eller privilegier. Det er sådan nogle udtryk, de selv bruger. Nå, men det der med, at du ligesom, når du skal godkendes, ligesom når du skal have kørekort, du kommer ind til de ældste, og hvad er det, de ældste vil spørge dig om? For det første, er du lydig mod Jehova og dine forældre? Ja. Yeah. Mhm. Er du lydig mod Jehova og dine forældre? Det er meget vigtigt med den her lydighed og loyalitet, og den går igen i rigtig mange af de her videoer med børnene. Vær lydig, det er noget af det allervigtigste, især over for organisationen. For det andet, tror du på, at Bibelen kommer fra Jehova, og kan du forklare de vigtigste ting, den lærer os? Ja. Og er dine venner nogen, der elsker Jehova? Ja. Så er du allerede rigtig godt på vej, Lukas. Uha. Ikke? Er dine venner, er din omgangskreds også nogen, der elsker Jehova? Er de også Jehovas vidner? Så jeg ved godt, at vi lever i Danmark, hvor der er nogle forældre, der ser sådan lidt gennem fingre med det, og der er nogle børn, der rent faktisk vokser op og har et nogenlunde normalt barndomsliv, og har nogle venner fra deres klasse, eller nogen, som de spiller computerspil med osv. Men det er officielt ikke velset. Altså, hvis du skal være udøbt forkynder, så skal du have venner, der også er Jehovas vidner. Du skal ikke have nogle værtslige venner, fordi det kan jo trække dig væk fra den her vigtige sandhed. Men lige en sidste ting. Vil du rigtig gerne være et af Jehovas vidner og forkynde? Ja. Yeah. Jeg tror, jeg er klar. Det tror jeg også, du er. Uha. Altså, det er næsten den samme teknik, der bliver brugt. Det er bare mere forfinet, og det er moderne Pixar-agtig tegnefilm. Men du skal være et af Jehovas vidner, trakter du efter at blive døbt. Det er meget vigtigt, udover at du har selvfølgelig venner, der også er Jehovas vidner. Ja. Man fristes, jeg forstår godt, hvorfor nogen siger, at det her det er hjernevask, men det vil jeg stadig ikke kalde det, men det er tæt på. Det er i hvert fald indoktrinering, eller som de kaldte før, at man prægede sit barn. Nå, lad os lige se afslutningen på den her skrækkelige tegnefilm. Nu må vi vente og se, hvad de ældste siger. Men jeg er så stolt af dig, Lukas. Nå, må jeg lige få skruenøglen? Ja. Tak skal du have. Nå, jeg er så stolt af dig. Det var den dopamin, jeg snakkede om før. Ikke? Det virker simpelthen. Selvom vi andre sidder udefra og tænker, ej, hold nu op, hvem falder dog for det her? Men det gør selvfølgelig børn. Og deres forældre viser de her børn inden for Jehovas vidner. Jeg ved, de elsker de her to figurer, Lukas og Sofie. Og der er masser af billeder på de sociale medier for Jehovas vidner, der besøger afdelingskontor og bedehjem rundt om i verden. Og de har en særlig afdeling til børn, hvor der står sådan kæmpe figurer af Lukas og Sofie, hvor de her små Jehovas vidners børn, de står bare og krammer dem. Ikke? De elsker dem. Det er en subtil måde at præge børn, for de er helt små. Så tag ikke fejl. Det her, det er ikke bare sådan en almindelig lille sjov tegnefilm som Paw Patrol, der er lavet for at underholde børn. Det er levende små børn, der trænes til at blive sælgere. Og nu kunne jeg godt tænke mig at vise jer nogle videoer fra sociale medier, der er lagt op af Jehovas vidners forældre. Og det er noget, der ligger offentligt tilgængeligt for alt og alle. Det er nogle stolte Jehovas vidner, som viser de her videoklip af deres små børn, der igen trænes til at blive søde små sager. We're calling people to share the happy thought from the Bible. It's in Psalm 37:29. I hope you and your family got a chance to read it in your Bible. Have a nice day. Altså, hvem kan stå for sådan en lille barn, ikke? Så er der her et eksempel fra Rigssagen, hvor det er, at de har det her træning. De har de her midtugemøder, hvor de træner deres medlemmer i, hvordan de kan forkynde den gode nyhed, hvilke
emner, de skal bringe op og så videre. For eksempel kunne det typisk være noget omkring Ukraine, nu hvor der er ikke så meget corona mere at snakke om. Det var ellers et helt stort emne, fordi den nye verden lige rundt om hjørnet. Nu er det Ukraine og Nordens konge, der er det helt store emne. Men igen, til lige det her barn på podiet, der skal lære at forkynde. Sharing this makes sense of your neighbors. This one talks about four things in the Bible that can help you have a happy life. Would you like to read them? I sure would. Thank you very much. You're welcome. Lille art. Altså, det kunne have været mig. Det kunne simpelthen have været mig. Jeg tror, mange, der sidder og kigger på det der, det tænker på deres liv som Jehovas vidne. Det var også sådan, vi andre blev oplært. Основные потребности. В этом журнале говорится о четырех ключах, как стать счастливым. Это вам. Og så kan man se herude, jeg tror det er Instagram, vores 9 år gamle bror Dima, hans første præsentation på russisk, gør Jehova stolt. Og så roser han der. Nå, Jehova vil velsigne dig fortsat. Okay, så er det den her. Den er næsten den sød. Altså, den er både uhyggelig, og så er den også enormt sjov og sød. Især den lille dreng til venstre. Men det er to små børn, der skal trænes til at forkynde fra dør til dør. Good morning. We're inviting everyone to a special event that's being celebrated around the world. This is your invitation. I invite you there. Altså den der lille dreng der i baggrunden står der totalt stor smil på, ikke? Men det er jo det, han har lært fra forældrene, når nu du går fra dør til dør. Der er også den her Lukas tegnefilm, der træner børnene i at stå og smile og være vigtigt, ikke et plet på tøjet. Og så jeg håber, de har det sjovt, ikke? Altså nu er jeg jo sammen med det mest omfavnende menneske i hele verden, min kæreste Julie. Og da jeg viste hende der, så sagde hun, åh, hvor er han sød. Ej, hvor man har lyst til at krampe den. Så ja, lige præcis. Ej, det er bare så nuttet. Ja, det er meget nuttet, Julie, men det drab lige alvor bagved, ikke? Men hun synes bare, det var sødt, og det kan også godt være, der nogen, der kun ser det. Jeg ser stærk indoktrinering. Mira, soy Damaris, y mi compañera es Jaira. Mucho gusto. ¿Cuál es tu nombre? Amy, qué bonito nombre. Mira, conmigo anda la Atalaya. Ja, og det er så her på spansk, det foregår i Virginia, USA, making Jehovah their parents and all of us proud. Igen det der med, at de gør mig stolt, ikke? De lærer det der, hvad hedder du? Jeg hedder det. Ej, et smukt navn, nu skal du høre, jeg har et vagtårn her. Nå, skal vi lige tage et eksempel mere? Could you hold this for me, please? Sure. I would like to read you a little scripture. Okay. Og jeg ved, det er nok hendes far, der står med. Men altså, hele den der træning foregår. Og så er der nogen, der siger, hov, nu er der en mere. Hold da op. Altså, det kan også godt være, at børnene hygger sig med det. Nu skal jeg heller ikke være så negativ. Der er også en her. Altså, der er så mange, der ligger på de der sociale medier der, ikke? Og så er det, at der er nogen, der tænker, okay, Frank, og du har så tit tænkt, snakket om, at der er lidt forskel på Jehovas vidner i Danmark og så i udlandet, og det er der også. Det er ligesom om, at i Danmark, de danske Jehovas vidner, ligesom, de er ikke så glade, de er ikke så stolte over at være Jehovas vidner, når vi snakker om de sociale medier. Det er ikke sådan, selvom det er meget nemt at skrive, hvilket tilhørsforhold har du religiøst, så er der ikke mange, der fortæller det, selvom de faktisk er Jehovas vidner. Der kan også være nogen, som der lægger det ud, og meget officielt om det, men så har det kun venner, der også er Jehovas vidner. Og lige så snart de så forlader organisationen, eller bliver udstødt, hvad ved jeg, så sletter de så de der personer. Og så kan de sige, jamen, jeg er meget åben omkring det, jamen ikke til verden. Hvis du er på en arbejdsplads, så er der mange, der ikke ved, at nogle af deres kolleger, de er Jehovas vidner. Og det er selvfølgelig noget, der clasher lidt med vagtårnsorganisationens skrifter om, altså, vær stolt over at være Jehovas vidner. Jeg behøver ikke liste op, men jeg kan bare smide op på skærmen her. Jer, der ser den på YouTube, I kan læse, hvad vagtårnsselskabet skriver om netop om det. Så derfor tænker jeg også, at børnene måske bliver en lille smule mere beskyttet. Jeg har dog set en del børn, der går fra dør til dør. Jeg har også set børn stå med deres enten far eller mor ved en bladvogn. Igen, de der polerede børn,
Men jeg synes ikke, det er meget, jeg ser det. Så jeg håber og tror jo, at Jehovas vidner i Danmark godt ved, det er ikke særlig smart. Det kan godt være, at de bliver bombarderet med den her propaganda. Børnene sidder også og ser de her videoer. Men måske er det sådan, at de danske Jehovas vidner siger, hold lige lidt igen, skat. Ikke? Jeg synes, du er for ung, når du kun er 7, 8, 9, 10 år gammel. Vent lige med det. Men det er ikke, det er uleset. Så det er højst sandsynligt, hvis der er nogle børn, der går i tjenesten, så er det fordi faren er ældste eller menighedstjener, altså nogen, der har nogle højere poster indenfor. Og jeg kommer også til at tænke på, kan I huske, at jeg lavede den her video med Bo Trusbak, den der hedder Bo bliver udstødt, for ja, det var december 2021. Hvor det er, han kommer ind i podcasten, fordi han har fået at vide, at nu skal han altså udstødes, fordi han har engageret sig i politik. Selvom han har været ude i Jehovas vidner i mange år, så nå, nu er han politisk engageret, så kan vi jo kalde... Han har ikke kaldt sig Jehovas vidner, nå, men han bliver i hvert fald udstødt. Og så kontakter han mig, og så inviterer jeg ham ind i podcasten, hvor vi så sidder og ser det her midtugemøde. Fordi han sagde til den her ældste, der ringede ham op, der sagde, fortalte ham, at han ville blive udstødt. Udelukket hedder det nu i dag. Så siger han, må jeg gerne være til stede sådan online, det var netop midt under corona. Og så siger den her ældste, ja, det må du gerne, så får han sådan et Zoom-kode. Og så sad vi to jo, mig og Bo, jeg kan klart anbefale jer at se den. Og så var vi hemmeligt til møde i en rigssal, dog gennem Zoom selvfølgelig. Og der fik vi altså også et indblik i, hvordan børn også oplæres her i Danmark ud fra den her devise, forkynd, forkynd, forkynd. Og træn den til at blive små forkyndere. Jeg kan lige vise lidt fra den podcast her. Skal vi lige høre, hvilke spændende, betimelige ord, der kommer? Ja. Ja, tak skal du have. Det lyder jo ikke så godt med israelitterne her. Men vi har jo så et spørgsmål her til de tre vers, og det er, hvad kan vi lære af det, der skete? Så er ordet i jeres. Det er sådan en kommentar fra menigheden. Det er kommentar fra menigheden, ja. Vi kan starte hos... Jo, det virker jo som om, at de her forældre til den nye generation, de har ikke lært det videre, som de havde lært selv. Og det minder også jo om, at hvor vigtigt det er, at vi fordyber os som forældre i sandheden og lærer det videre til vores børn. Så er der måske en chance for, at de også fører det videre. Ja, og det er rigtigt. Og det er jo vigtigt, når man tænker på, hvordan verden er og den påvirkning, der er. Blandt andet med vores børn. Det var meget interessant, at vi lige pludselig hoppede ud i det her møde, hvor at det foregik ligesom dengang jeg selv var inde for det, og Bo var inde for det, at der er et gennemgang af et eller andet bibelsk skriftet, og så bliver der spurgt ud til menigheden, der sidder og følger med i deres vagtårn, eller hvad for en publikation, der nu er fra vagtårnsselskabet, og så bliver der spurgt, hvad kan vi lære af det her? Og så er det jo interessant, at hun siger det her, som vi har snakket om netop nu i den her podcast, at ja, hun bruger ikke ordet indoktrineret, men vi skal lære vores børn, så ikke de kommer ud i noget snavs. Vi skal føre det her videre. Så også i Danmark, der fortsætter den her indoktrinering. Men der vil forhåbentlig være nogen, der sidder og tænker, ja, jo, det er søster Artie, der siger det der. Jeg skal altså ikke svare det. Jeg ved det, jeg håber det, at det ikke er blevet ligesom værre. Men det er derfor, jeg godt kunne tænke mig, at jer, som der er gået ud af Jehovas vidner for nylig, eller kendskab til, hvordan det foregår, måske har lidt kontakt med nogen indenfor, er det jeres indtryk også, at børnene nu bliver skubbet foran bussen stadigvæk, eller holder de lidt igen, og det er kun de her skuespil ved rigssalen, som der minder om en rigssal i USA for eksempel. Ikke? Skriv lige til mig, for jeg kunne godt tænke mig at høre, hvordan det foregår sådan reelt derude. Men apropos det her med Jehovas søde små sælgere, så er der involveret nogle børn netop omkring forkyndelsen. Det er nogen, der har været så frimodet, at jeg gerne vil svare på de her tre spørgsmål, der er. Og hvis nu vi starter... Fordi hende har spurgt om, hvordan kan vi gøre os klar til tjenesten? Vi skal tage de rigtige til. Det skal vi nemlig. Er det nogle af de ting, du har i din taske? Ja, det er ikke børnetil. Det er en flot. Hvad er det for den sorte der? Hvad er det for en? En bibel. Og hvad er de andre nogle? De lange?
blok og farver. Sådan. Rigtig flot. Du er rigtig klar til tjeneste, kan jeg se. Tusind tak for dit svar. Det var sødt af dig. Det er så hyggeligt at sidde og se det. Hvordan skal vi se ud, når vi tager i tjenesten? Hvis han har sådan en opførsel og ikke griner, når vi ser i tjenesten foran døren, kan jeg ikke mere blive den, når vi ringer. Ja. Vi skal heller ikke lige prøve den lege med det. Nej, det skal vi ikke. Det duer ikke. Lige præcis. Tak skal I have, Pia. Det var sødt af jer. Jeg vil også gerne svare på et spørgsmål. Hvordan skal vi opføre os, når vi er i tjenesten? Man skal have pænt tøj på, men ikke dyrt pænt tøj. Bare normalt mødetøj, altså det vi sidder med nu og sådan noget. Og så skal man huske ikke at få for meget opmærksomhed med sit tøj. Så flot. Tusind tak. Jeg fik spyttet op med jeres spørgsmål, det må jeg undskylde. Så det var min fejl. Det må jeg undskylde i tre sidste her. Altså, tusind tak for at smage. Det var hyggeligt at høre. Det løber ned. Ja, men jeg ved faktisk heller ikke, hvad. Altså, jeg er lidt i chok. Og nu, da jeg så den her podcast igennem en gang til, så er det meget sjovt, at det, jeg nævnte før omkring, at Jehovas vidner kan ikke lide at bruge ordet indoktrinere, men de vil hellere sige indprinte. Der er faktisk også en forælder, der sidder her i rigssalen, der netop bruger det ord i forbindelse med deres børn. I skal lige se det her. Det er ret interessant. Der kan vi lytte til, skal vi høre... Jeg tænkte på det der, at henvise til 5. Mosebog, der siger det i kapitlet 6, 7 og 8 og 9, hvor der står, at vi skal indprænte det i vores børn. Helt ondt nu. Altså, ja. Hver snart vi har en mulighed for at tale med vores børn om Jehovas skaberværk, eller hvad det nu kan være, så skal vi ikke lade den chance gå fra os. Nej, det er rigtigt, og det er jo vigtigt, når man tænker på den påvirkning, der er for verden af hos millioner. Vi skal tale med vores børn, vi skal indprinte dem hele døgnet rundt. Altså, ja. Når man ser det her, så er det ikke noget, der skulle komme bag på andre udefrakommende. Hvorfor at folk, der forlader Jehovas vidner, især i en ung alder, at de får så store psykiske problemer. Hvis de er blevet indprintet helt fra små af med, at det er sandheden, og det er den åndelige ark, og Harmageddon, og den store trængsel, og du er den eneste, der kan overleve. Hvis du har lært det fra du er helt lille af, 40 timer i døgnet, tale om Jehova, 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 Jehovas skaberværk, så er det da ikke, så er det da faktisk undligt, at der ikke sker flere psykiske tilfælde af folk, der kommer ud. Og igen, jeg viser ikke det her for at udstille enkelte personer, det er også derfor, jeg slører ansigterne, jeg slører stemmerne og biber navne ud, altså alt, der kan afsløre, hvem det er. Men det er vigtigt for mig at vise det her til offentligheden, så de kan se, hvad er det, der foregår indenfor. Og I som også kan høre studielederen, vagtårsstudielederen her, altså han er jo sødt og rart og kærligt menneske. Når undskyld, jeg kom til at lave en fejl her, men stor ros igen til børnene, fordi de vil være med til det. Det er jo ikke nogen, der gør det her i ondskab. Forældrene opdrager indprinter jo ikke deres børn det her i ondskab. De gør det virkelig, fordi de synes, at det er vigtigt at lære dem om de her ting. Vi andre kan godt se, hvad der foregår, og vi kan faktisk godt sige, hey, det her det er jo nærmest sådan lidt halvondt budskab. Men det føler man ikke, når man er i en sigt. Og ja, jeg siger med vilje ordet sigt, selvom det er noget, der løber koldt ned ad ryggen, når det er, at man er Jehovas vidner. For det er igen ligesom med indoktrinering, det er det i hvert fald ikke. Men alle pile peger på ordet sigt. Så vi kan jo godt se, hvad det er, der foregår, og vi kan også se, hvor svært det kan blive for de her børn, når de bliver teenager og skal frigøre sig fra deres forældres tro. Nå, her til allersidst, så vil jeg gerne tale lidt omkring, hvad kan vi andre gøre, der står udenfor og nærmest kigger ind gennem ruderne i rigssalen. Som jeg har snakket så mange gange om tidligere, så skal vi gå efter bolden, vi skal ikke gå efter manden. Det værste, man kan gøre, det er at hate på de her mennesker. Det er igen noget, der vil traumatisere børnene, så I må aldrig nogensinde
skælde børnene ud eller blive vred på deres forældre, når de nu går fra dør til dør, hvis vi møder dem derude. I skal også undgå at skrive de her hadefulde og vrede kommentarer, som jeg nogle gange får slettet inde på nogle af mine opslag. Det er ikke meningen. Vi skal ikke gå efter de enkelte personer, vi har med mennesker at gøre. Jeg bliver ved med at nævne dem, men der er desværre nogen, som jeg vil sige, der misbruger lidt min podcast til at se, hvor forfærdelige Jehovas vidner er. Vi skal udstille systemet og vide og overbevist om, at forældre, der er Jehovas vidner, de elsker mindst lige så meget deres egne børn som alle andre. De opdrager ikke deres børn i Jehovas tugt og formaning i ondskab. De gør det, fordi de virkelig synes, det er den rigtige måde. Så vi skal ikke skabe flere afstandsting. Vi skal vise forståelse, vi skal tale stille og roligt med dem. For eksempel, hvis det er, de ringer på, og de har børn med sig, sige, jeg oplever det som lidt grænseoverskridende, jeg synes, det er lidt synd at tage børn med ude i forkyndelsen, uden at barnet alt for meget kan lytte til det. Ja, det er faktisk, hvordan kan man formulere det? Det må I selv finde ud af derude, ikke? Men fortæl forældrene, at det er altså ikke i orden, det der, ikke? Fortæl måske, at du har hørt om flere eksempler på børn, som har følt sig udstillet. Det har vi jo i hvert fald masser af eksempler på af gæster, der har været inde i podcasten der, ikke? Og nærmest blevet traumatiseret af at gå fra dør til dør som børn af Jehovas vidner. Men igen, tal respektfuldt og ikke i vrede. Hvis man taler i vrede, så vil det kun overbevise dem om, at Satan styrer den her verden. Sande kristne, det vil jo blive forfulgt. Ikke? Altså de samme argumenter, de har sagt i over 100 år, ikke? Men jeg håber i hvert fald, at jamen, den her podcast kan give jer andre en viden og en forståelse for, hvad det er, der foregår. Og især jer, som der arbejder med børn af Jehovas vidner igennem uddannelsessystemet. Det kan være i børnehave, fra 0. klasse i folkeskolen. Det kan sågar også godt være i gymnasiet, men især i folkeskolen. Vi skal vide, at Jehovas vidner er jo isoleret. Det kan godt være, at de er i verden, men de er ikke en del af verden. Og et af de få tidspunkter i et Jehovas vidnes liv, hvor man har kontakt til såkaldt værstlige, det er netop, når der er, man går i folkeskolen. Så jer, der underviser og kender til Jehovas vidner, jeg vil gerne tale til her. Altså, det er vigtigt for de her børn at vide, at der er voksne udenfor, der også kan være der og gribe dem, hvis der er de får brug for det. Altså, selvfølgelig skal den pågældende lærer ikke diskutere selve troen med børnene og fortælle dem, at det, de lærer over i rigssalen, er forkert. Det tror jeg ikke, jeg behøver at sige. Jeg kan huske, at Casey, der var med i podcasten sammen med Kira der i afsnit 154. Hun sagde det jo egentlig meget godt, det der med, at hvordan man skal tilgå børn, som underviser i folkeskolen. Lige nu fokuserer rigtig meget på at lære pædagoger og lærere, hvad de skal kigge efter i forhold til børn af familier fra sekter, for at hjælpe dem. Hende der, hvad hedder det, der var inde i podcasten sidste år, der er 6 år som research på Jehovas vidner. Hun har interviewet så mange forskellige ex-Jehovas vidner, og der var ikke en af dem, der havde oplevet, at de som børn, enten i børnehaven eller i folkeskolen, at der havde været en anden voksen fra den sekulære verden, der havde trukket dem til side og sagt, hvordan har du det egentlig? Mm. Og det ville de selvfølgelig have ønsket, der bare var en uden for en anden voksen, fordi man kun er præget af de voksne, der er inden for vagtordensselskabet. Det er kun de voksne, der er over i rigssalen, og de ældste og sådan noget. Nu er der en anden udefra, der siger, du skal ikke være bange for ham og gætterne, eller du skal ikke være bange for at gøre Gud ked af det. Du skal ikke have dårlig samvittighed over. Det er bare blevet sådan et emne, altså sådan et tabuemne, ja. I Danmark. Altså de tør ikke rigtigt, de tør ikke engang snakke med børnene om det. Og det er også... Det er også det, der gør det sådan lidt farligt, ikke? At, altså, jeg kan også forestille mig som 10-årig, hvis der var en, der var kommet til mig og havde sagt, du skal da ikke være bange for ham og gætteren, det kommer jo ikke til at ske, så var jeg begyndt at forkynde for dem. Det er rigtigt. Det er man jo det, man træner til. Ja, præcis. Ja. Hvis en lærer sagde det, så ville de bare begynde at forkynde for dem, ikke? Så vi skal ikke, det er ikke fordi, at jeg siger, at I skal tage en diskussion med dem omkring selve troen, men det der med at sige, der er altså nogen udenfor. Hvis du en dag ikke vil din forældres tro, så kan du altså få hjælp igennem børnetelefonen, fortæl dem om børns vilkår, fortæl dem om hjemmesider, fortæl dem måske hele klassen
omkring, at der er noget, der hedder børnekonventionen. Fortæl dem, at børn altså også har rettigheder. Det kan også godt være, at du oplever et barn, der er Jehovas viden, der måske er nedtrykt igennem længere tid. Og hvis du så har lidt kontakt og fortrolighed med det barn, kan det være, at du finder ud af, jamen, jeg har mistet min store søster eller min storebror. Og så tænker du, hvad? Er han død? Ja, åndeligt død, fordi vedkommende er blevet udstødt. Der er mange børn, der har nogle storebrødre og storesøstre, som bliver udlukket af Jehovas vidner. Og så må det barn lige pludselig ikke se det her, der er store søskende. Og det er altså mega svært følelsesmæssigt. Det er svært nok for de voksne og for forældrene, men det er altså også svært for de små søskende. Så fortæl de her børn, at der er en verden uden for Jehovas vidner. Og de kan tilgå dem, den verden. Og de skal føle sig trygge i at gøre det, sådan så de ikke føler sig presset og skal gå i forsvarsposition. Det kan også være, at barnet indrømmer, at han bliver drillet, fordi han er Jehovas vidne, fordi han går i forkyndelsen. Og så spørger man, hvordan har du det med at gå i forkyndelsen? Kan du lide det? Og hvis du så siger nej, det synes jeg faktisk ikke. Så må du godt fortælle det barn, at du behøver ikke gøre det. Altså, der er ikke nogen, der kan presse dig til det. Men den er igen svær, fordi hvis det barn så får at vide, jamen, det er en værste person, der har sagt det. Altså, Jehova vil jo gerne have, at du går i forkyndelsen, ikke? Og de kører det der. Nå. Det er ikke nemt. Det, jeg også tænker på, jeg håber, der er nogen, der ser den her video, det er politikere. Jeg kunne godt tænke mig, at der var noget mere politisk fokus på det her, med de her børn i lukkede religiøse miljøer, at man kan hjælpe dem. Altså, nu kender jeg ingen andre, hverken religiøse eller politiske partier, som der bruger deres børn og slæber dem med ud fra dør til dør og bruger dem som reklame. Så jeg kan faktisk kun komme i tanker om Jehovas vidner. Men lad dem ligge. Hvis der skulle komme lovgivning, må den selvfølgelig ikke være rettet specielt til vagterselskaber og Jehovas vidner. Men hvor ville det være fantastisk, hvis man tog det her alvorligt som politiker og lavede en lov, der hed en paragraf, at børn skal ikke bruges til at promovere deres forældres overbevisning. Altså børn skal være minimum 18 år, altså officielt voksne, for at skulle kunne få lov til at gå fra dør til dør eller stå ved en bladvogn. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, eller om er det langt ude at kunne kræve det. Jeg synes, det er synd for de børn der. Og så kunne man i samme omgang også få en politisk debat om, hvorvidt at Jehovas vidner de overhovedet skal fortsætte med at være et anerkendt trosamfund i Danmark, med dertilhørende skattefordele. Altså, hvorfor ikke gøre som i Norge, hvor man for nylig har fjernet Jehovas vidners anerkendelse, og dermed har vagtselskabet mistet millioner af norske kroner. Og det er de selvfølgelig gået i retten med, og vil gerne have fjernet den her, sådan så de kan få lov til at blive anerkendt og få pengene igen. Det er jo meget med penge i sådan et Watchtower Bible and Drag Society-selskab. Og igen, jeg mener ikke, at Jehovas vidner skal forbydes. Tværtimod, vi har religionsfrihed her i det her demokratiske land som Danmark. Men hvis man fjerner en anerkendelse, den sekulære anerkendelse af det her trosamfund, så vil man vise, at det er noget, man ikke accepterer det her. Blandt andet, at børn bliver brugt som reklamesøjler, og ud over alt det andet, som Jehovas vidner kan kritiseres for, for eksempel udstødelsesordningen, og det her med blodtransfusion osv., der i øvrigt også kan ramme børn under 18 år. Norge har tydeligvis vist, at det her, det er ikke noget, man vil støtte i et moderne demokratisk land anno 2023. De forbyder ikke Jehovas vidner, men de siger, ej, ligefrem at anerkende jer udefra, det kan vi ikke gå med til. Det synes jeg heller ikke, at de danske politikere skal gøre. Nå, det var en større omgang. Vi nåede til slutningen. Jeg kan ikke sige andet, end I må meget gerne abonnere, dele videoen og podcasten og kommentere på det her, og få en god og en super debat omkring det her med at bruge børn, som Jehovas vidner gør, og det her med at træne dem til at kunne gå fra dør til dør og indprinte dem. Lad os bare sige indprinte for at bruge deres eget udtryk. Ja, det var det, jeg vil sige i den her omgang. Og husk, størst af alt er kærligheden. Tak fordi, at I hørte med.